Hej, jeg hedder Jan, og det her det er lidt en speciel ting, fordi det her det er et af de første Mark 3'er, der er landet i Danmark. Så lad os prøve at pakke den ud og se, hvad der er inde i. Forhåbentlig et Mark 3. Jeg tager lige fakturaen ud. Lad os prøve at se indeni. Det første vi har, det er en manual. Så har vi et business card til Pro Solutions. Og så fordi vi har fået den i England, så har vi fået sådan en meget sjov lader. Det er godt, hvis når vi skal ud og rejse. Og så det vigtigste af det hele. Selve kameraet. Hvor man kan se, det første man bemærker, det er, at den har en meget større skærm. Wide angle skærm nærmest. Eller 3:2 format i stedet for 4:3. Hvilket også giver mere mening, fordi billedsensoren er 2:3. Men det er også bedre, når du filmer, fordi så har du ikke lige så meget spilplads. Det næste, man mærker, det er, at knapperne de føles mere solide. Det må man sige. Og du kan låse funktionsknappen her. Jeg tror faktisk, den er låst. Okay, så man trykker knappen ned for at justere funktionsknappen. Over på manuel med den. Så har vi en shoulder strap. Og vi har heldigvis et dansk kabel også. Den typiske lader, som vi godt kender. AV-kabel, USB-kabel og en, ja, hvad hedder det egentlig? En søger. Det er en iCop. iCop, ja, til søgeren. Og et LP6-batteri, som vi kender fra Mark 2. Lad os prøve at sætte et batteri i og en lens på og se, hvordan den performer. Jeg har nu været ude og hente et par linser, fordi nu skal vi prøve at se, hvordan Mark 3'eren performer. Det første, jeg har taget med her, det er en 24 og en 135 mm. Jeg finder et af mine gamle Mark 2-batterier. Det passer jo til Mark 3'eren, så lad os prøve at se, om vi kan få strøm i den nu. Så kommer strøm ind. Så får jeg lov til at sætte datoen og tiden, som vi kender fra 7D'eren, sådan en balanceringsting. Og no carding camera. ISO 12800 er den lige sat til. Det er så fordi den er auto, og det er helt mørkt, der er ikke nogen lens på. Lad os prøve at slukke for den og sætte en lens på. Vi tager vores 135 mm. Sætter på. Så får vi vide, at der ikke er noget kort i kameraet. Og så er den simpelthen klar. Bortset fra, hvis jeg lige husker at tage den her. Og med det samme kan jeg se, at jeg har mange flere autofokuspunkter at vælge mellem. Der er nogle af dem, der blinker. Det ved jeg ikke, om det er for at angive, at det er uden eller med cross-type, som er mere præcist for at vælge et herude i kanten. Og du har mærket, at den stiller meget hurtigt skarpt.